Jeg kan lige prøve at skrive det eller sådan noget. Jeg har skrevet til ham. Ja, det er en lille en, den der. Jeg skal være lange med ham. Jeg har skrevet til ham, han kommer ikke. Har været nede og skrevet i hans lobby, eller hvad? Okay, han regnede lige med Hansen, han kom ind, og så skrev han 3 plus. Han gider ikke have en, hvorfor gider han ikke det? Det er derfor. Jeg har en mate. Okay. Så går det sådan der. Ja. Hvad for nogle maps har I vundet? Han har vi spillet. De sidste 3 der har været... Der er 2 og en nuke og en inf. Der er 2. Ja.